Da Poul Hansen for 2 år siden var træner i IKAST, var der ikke cheerleaders til at tage imod ham. Det var der i dag, hvor han kom som træner for et Lyngby-hold, som han efterhånden mener har fundet stabiliteten igen. Så er der spillet 18 minutter af anden halvleg. Trætheden så småt ved at indfinde sig, og så kommer chancerne. Læg mærke til FC Midtjyllands højre side her, bakken med nummer 9, Kenneth From, kommer glimrende med frem og kører rundt med Lyngbys Bosun, endda i flere omgange, og et perfekt indlæg til forreste stolper. Her dukker Mogens Laursen op, 1-0 til FC Midtjylland. Og hvilken Superliga-debut til unge Laursen. Prøv at se igen, et glimrende indlæg fra bakken, og der er han med næse for målet, Mogens Laursen, der blev købt her i sommerpausen fra Randers Freja, hvor han var holdets topscorer. Og han skal nok blive et hit i Superligaen for Uwe Petersen, træneren her. Jeg tror, han bliver et rigtig frisk pust i Superligaen. Målet tvang Lyngby frem og gav midtjyderne endnu mere plads at bolde sig på. Her skal vi se Allan Bak Jensen med nummer 15, Mogens Laursens marker op foran. Han ender presse Per Frelstrøm, der tøver en anelse, sparker lige ud til Jens Jessen. Midtjyderne er gode til at holde fat i angrebet til Mogens Laursen, takler energisk, og der et frisk forsøg med ydersiden pareres af Falstrøm, men det brænder på ned hos Lyngby. Og igen holder Midtjylland godt fast i angrebet. Og forsøger igen Thomas Thomasberg, der spiller en fin kamp på Midtjyllands midtbane, Kenneth From. Og så kommer det en afslutning her fra Kenneth Møller Petersen. Men flere mål lurer vist lige om hjørnet. Her mangler der et kvarter af kampen. Og se lige, hvor let det kan gøres det hele, når man får pladsen til det. Mogens Laursen igen bagud til Bak Jensen. Og så masser af plads til Mogens Laursen. Han tøver ikke, sådan skal det gøres. 2-0 til FC Midtjylland. Og der er ikke de store dekadarer i Laursens afslutninger. Prøv at se her, han ved, at der bare skal klappes til den, og det bliver der 2-0. Jeg tror, han bliver et rigtig frisk pust i Superligaen. Og mere fra de midtjyske ulve. Allan Bak Jensen fører bolden frem, men han lægger op igen til Mogens Laursen, men han kunne altså også godt misbruge den gode Mogens Laursen, der er også her. Så er der 4 minutter igen. Se, hvor sløse Lyngby taber bolden endnu en gang. Og hurtigt kombinationsspil hos midtjyderne, og Mogens Laursen helt fri, mens Lyngby-spillerne tror, der er offside. Skal det være et hat-trick? Ja, det skal det. 3-0 til FC Midtjylland, og dansk fodbold har fået sig en ny kanonkonge. Og læg lige mærke til, hvor kølig han er i afslutningen, den gode Mogens Laursen. Et lille puff til bolden, så han scorer en rigtig centerforward. Jeg tror, han bliver et rigtig frisk pust i Superligaen. Og lad mig lige fastslå, at Flemming Serritslevs kommentar kom i pausen af kampen. Nu er vi inde i overtiden. Lyngby fortsætter sløseriet, og FC Midtjylland får masser af plads til at slå kontra. Thomas Thomasberg, der spillede en fin kamp, afrunder perfekt med et elegant lob til 4-0. Og ingen var vist længere i tvivl om, at ulvene nok skal være i stand til at hylde med i det nye fornemme selskab. I det hele taget fik debutanterne en kanon debut i Superligaen. Kent Nielsen her bærer Thomasberg i guldstol, og der var grund til jubel. Fornemt spil af FC Midtjylland, og nyd igen Thomasberg. Perfekte mål til fortjent resultat. 4-0 til FC Midtjylland. Hvordan er det så at score 3 mål i sin første kamp i Faxe Kondi Liga? Jamen, det er jo fantastisk. Altså, man kan jo ikke forvente en bedre start. Altså, nu scorer jeg godt nok kun på halvdelen af chancerne, men altså 50%, det vil jeg godt nok. Altså, vi skal jo lige i gang. Det er da skandaløst, ringen. Altså, jeg mener, altså, vi er inde i kampen, ikke? Og de scorer til 1-0. Det skal man jo kunne komme over som ingenting. Og så siger man, så må vi bare køre videre, og så skabe nogle chancer, ikke? Det er jo, det er som at starte forfra, ikke? Altså, det er